Først har vi et helt normalt menneske. Her er der så en celle. Cellen bliver trykket ud til et DNA-streng, hvorefter enzymet halikas åbner DNA-strengen. Hvorefter bRNA kommer der ind og aflæser og laver en nøjagtig kopi en efter en. DNA'et bevæger sig ud af cellekernen. Og uden for cellekernen venter et ribosom, som finder ud af, hvilke aminosyrer, der skal hentes. Derefter henter tRNA aminosyrerne i den rigtige rækkefølge. Når der er nok aminosyrer samler ribosomer sammen, så har man det færdige protein.